Hey YouTube, så er vi tilbage her, spiller vi videre på Let's Play'en. Ja. Så er vi faktisk lige tilbage. Men jeg håber, jeg får lavet min mikrofon. Jeg har skruet lidt mere op for den. Skal vi bruge noget makeup, så synes jeg lige, vi tjekker farven først. Det ser sgu godt ud. Jeg skal også lave en ny farm. Eller lave en dobbelt dækker farm. Hov, venlig tuskerne. Så lige tjek til pæk på her. Og nej, det er ikke det der... Det er det, jeg har lavet om på det. Men det er ikke så meget, jeg har lavet om på det. Det er ikke... sygt meget. En lille smule, jeg har lavet om på det. Jeg har bare lavet creeper-eksplosionen om, sådan lidt, så der kom flamme i stedet for. Det er lidt så dejligt texturepack. Super rød. Kan vi godt bruge. Jeg tænker, jeg skal også lave en farm oppe her. Her. Fuck this. Fuck, det ser sjovt ud, når det går. Det er lige bare, den gik hen. Oh, fuck. Oh, det er her, jeg skal lægge dem op. For hav. Ja, det er jo lort at gå ned og gøre det på de mindste. Hvad fanden kan man sende, de er færdige eller ikke færdige? Den er færdig. Er den fandme? Nej. Men fik en side ud af den. Ja. Hey, hey. lad os få lavet op her. Nu har det været noget wood der. Noget wood, you know. Er det her? Der er det. Vi havde noget her. Noget her. Ellers skal vi bare lave om for at redde det. Oh. Jeg skal sætte en træfarm.
Det er faktisk sådan, man ikke snod, som man sætter med den for. Nu er vi her. Åh. Åh, for helvede. Okay, er den færdig? Nope. Den der. Det er lidt svært. Det vil jeg måske lave om inden. Prøv at vente, jeg er ikke klar, jeg skal lave mit svar. Kræft det med snu, mand. Jeg skal også lige gå ned og høste den her. Brød. Ja. Jeg synes, du kan se. Her har vi den. Det. Eller lige hoppe ned. Og vi skulle lige under. Vi skal måske lukke ind her. Lad os lave nogle flere uten stairs. For det er skal nogle pæne stairs. Åh, jeg kommer kraftigt en creeper igen. Nå, jeg smadrede min chest. Smadrede selv iron. Nå, lige der. Jo, den smadrer mine to øverste kiser. Jeg skruer så lige hurtigt op, lidt op for min lyd. Sådan. Super meget forberedt på creeper. Hvor fanden bliver bare tjekket creeper attacked? Error.
har dødt. Jeg skal også til at slutte af, så... Men der kommer nok et nyt afsnit i dag også. Altså, de sidste dage har jeg bare filmet 6 episoder. Lige i går kom der også 6 episoder. En af dem, der var lidt fejl. 23. Det kigger jeg på her. Jeg bygger lortet, der er færdigt, så stopper vi. Ja, ha' det godt, indtil sidste næste gang. Peace.